Hej så folkens, det er Asger her, og I valgte så at klikke på den video, som fortalte den bedste løsning, men også den mest tidskrævende af de to forskellige ikke-farme, kan man sige. Så lad os lige vise, hvordan det virker først. Så som sagt, så har vi nogle kyllinger her, som ligesom i midten her. Og når de lægger æg, så kommer de igennem de her droppers og ned i den her minecart, som vi så pænt ser her. Så har jeg så lavet det system, at når man klikker på den her knap, så går der signal her, men signalet bliver så omvendt her. Det vil så sige, at når vi tænder her, så når den her minecart kører op her, fordi der er nemlig sådan en powered rail under, så den når lige at ligge, før den så bliver skudt tilbage igen. Lad os se på det. Og så kommer den selvfølgelig ned i chesten. Og så har vi lige fået et æg ned. Så er det sådan, den virker. Det er lidt mere kompliceret, og I skal nok bruge nogle flere, hvad kan man sige, repeaters, hvis det er en længere tunnel. Men der er også en mere simpel metode her, som ikke behøver noget. Det er faktisk lidt mere autofarm, kan man sige. Fordi den her skal du klikke på, hver gang den er færdig. Men den larmer lidt mere til gengæld. Så lad os kigge på det. Så lige bruge en torch her. Den her kan jeg godt se, hvordan man laver selv. Så jeg tror ikke, der kommer noget tutorial på den. Men sådan kører den. De kommer ned i dropperen, og så kommer de ud her. Den larmer faktisk slet ikke. Det er meget sjovt. Men sådan kan man også lave den. Den er bare ikke så professionel at se på. Den er sådan lidt mere automatisk. Men det var da godt nok fæsent, det der. Nej, lad os komme i gang med bygningen. Så lad os lige få noget plads herovre. Skal vi se. Vi laver lige to her. Giver lige et mellemrum. Vi laver den to her. Vi gør bare ligesom vi gjorde før her, ikke? Så laver vi en lille trakt. Bare sådan her. Så vi gerne lige fylde hullerne ud her. Det er lidt vigtigt. Så laver vi ligesom en kuppel. Som vi ser her. Eller en uhulet firkant. Ja. Gør vi en lige lidt højere. Bare for ordens skyld. Den kan... Jeg vil nok anbefale at have den her inde i sådan bag en mine eller sådan noget. Så det kun var det her stykke, man så. Men lad os gå videre i processen. Så lad os lige lave nogle hjørner her. De er meget vigtige. De gør, at det hele virker. Og så putter jeg bare vand der. Og så lad os lige prøve at se, om den virker ordentligt. Vi kan meget vel tjekke med, at den kommer ned i bunden. Det skulle den gerne gøre i hvert fald. Nu er den i hvert fald færdig heroppe. Så det er jo super let at lave. Den er bare lidt svær i survival. Og derfor valgte jeg så også at lave en anden løsning til jer, som gør det. Så kommer her ned. Og så er det så nu, vi skal lave det her minecart-system. Så laver vi den så til gengæld lidt omvendt. Vi laver den omvendt. Så har vi, sætter vi den her. Og så giver vi den bare, lad os se, 4. Eller 3. Og så, skal vi se. Ja, så var det lige en ekstra. Og så var det vores dropper, som så skal pege den her vej. Fordi det bliver bare bedst. Også fordi vi kan have en chest. Vi kan ikke have en chest her. Så vi sætter den her. Og så, Det er noget med at gøre med, at den kan køre frem og tilbage. Det vi gør nu, det er, at vi sætter en button, som vi lige skal bruge her. Jeg valgte bare at bruge en pudding, fordi jeg synes, det ser pænere ud. Robot snak. Så I kan høre, hvordan de popper hele tiden. Men I gør sådan her, ikke? Skal vi lige se, om den... Ja, den virker sgu. Og så i stedet for at bruge en repeater, så vælger vi bare at lave en inverter, som gør, at signalet så bliver omvendt. Så lad os lige... Skal vi prøve med minecart, lige se, hvordan det virker. Jeg kan se, at vi allerede har det problem, at vi skal lige gøre en højere. Sådan der. Så lad os klikke. Fantastisk, folkens. Vi har fået lavet den. Og bare lige som en slut, så har vi da lige tænkt os at bruge en chicken. Bare for at vise det. Og I kan jo selvfølgelig også bruge den, hvis I slår nogle finder i eller sådan noget, så tropper der sådan noget. Det er ligesom en trakt på en måde. Men de laver æg, og så kommer de ned i den her chest. Kommer så lige en water bucket. Det tænker vi ikke på. Guys, det var den første video på, hvordan man lavede en kompliceret metode at farme af på. Nu vil vi gå i gang med den lidt lettere løsning. Alright folks, vi er tilbage igen. Og denne gang med en lidt mere simpel version, vil jeg sige i hvert fald. Den ser måske mere kompliceret, men den er bedre egnet til survival. Efter min mening. Fordi den kræver ikke lige så mange hoppers og droppers og redstoners og boners. Nej. Men den virker på samme måde. Kommer vejret ned her. Ud i den her side. Jeg lavede den på 5 minutter, så I skulle sagtens kunne
kunne lave den selv. Lad os selv prøve i hvert fald. Så vi skal have den to ud her, to ud her og to ud her. Så lige skabe lidt plads her, for vi laver den meget tæt på. Lad os faktisk lige lave den, lad os lave den en længere hen. Sådan her. Så skal vi lige bruge en dropper. Vi behøver ikke nogen minecart til den her. Den virker lidt på samme måde, men den er alligevel lidt anderledes. Jeg tror faktisk, den behøver to hoppers, den her. Ja, det vil gøre den. Men vi ved alle sammen, at hoppers ikke er specielt svære at lave. Det er bare iron og chests, og det skulle man gerne have i Survivor. Det har jeg i hvert fald på min bane. Men jeg tror, jeg vil lave den mere avanceret version, fordi jeg synes, det er sjovere. De er generelt ikke specielt svære at lave, men... Nå. Folkens, det vi gør nu, det er, at vi putter vand, vand og vand. Og så kan I se det der mønster, vi får. Så det jeg vælger at gøre her, som I ikke nødvendigvis behøver, I kunne også lave sådan en helt kant, som bare kørt ned. Men jeg gør den så kompakt som muligt, så jeg vælger at gøre sådan her. Ja, sådan her. Så laver vi lige, vi har lige lavet en ekstra høj, sådan så at de der ikke skaber nogen problemer. Men se her, nu kaster jeg lige et æg ned. Det er teknisk set et æg. Og så kommer det ud her. Så det er også en anden metode at gøre det på. Og I kan se hvor flad den er. Altså jeg kunne sagtens gøre sådan her. Og så vil det bare være en væg. Og den er totalt kompakt og let at se på. Den her er måske lidt mere besværlig, fordi der har vi noget redstone og sådan noget. Men jeg tror jeg vil lave den her. Så måske også den her. Men guys, det var så mine to korte tutorials på hvordan man lavede nogle gode æggefarme. Jeg kommer nok til at lave nogle flere af de her slags. Sådan som jeg progresser i min Minecraft Survival serie. Jeg tager nogle af de maskiner og gør dem lidt mere spændende, end de bare, da jeg fik dem. Men guys, tak fordi I så med. Hej.